Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lorde Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-show, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som jeg skal tage seriøst. Hvis I ikke har fået set min seneste video nu, så vil der være et link til den nede i beskrivelsen. I dag der skal vi se nærmere på Albert Dyrlunds nye sang, Vafler. Først og fremmest så vil jeg gerne lige takke Albert for at gøre hans video reklamefri. For hold nu kæft, hvor ville der have oprør, hvis vi skulle se en reklame lige før den bunke lort af en sang. Jeg synes dog, det er uheldigt, at den er blevet uploadet i løbet af juni måned, der hvor der er Pride Month. For jeg forventede nærmest en sexscene mellem Albert Dyrlund og Sydney Lee. Det syn tror jeg ikke, vi har lyst til at se. Nå, men musikvideoen starter med dette troede afrikanske dyreart i dens naturlige habitat. Jeg kan slet ikke vente med at se en flok af de her dyr sammen i den nye Løvernes Kongefilm. Den har flætninger til at flyve væk fra fjenden. Hvilket, når jeg tænker over det, ser fucking dumt ud. Det her klip, det er når man ser sin bankkonto dagen efter man har været i byen. Nu er det ikke fordi du ligger ved banken i underbukser, eller måske. Og bare lige så I ved det, jeg er gået væk fra dyrejokesene. Dyr bruger jo ikke bankautomater for helvede. Lige hurtigt var jeg den eneste, der ventede på, at en majstærsker ville komme og pløje Albert ned i starten. Okay, det er måske lige grov nok. Det er altså bare ret irriterende at skulle høre på den stønne der. Piger vil ikke kunne klare at høre sådan en stønne der, når I har sex med ham. Det tror jeg ikke. I vil heller ikke kunne klare det, hvis drengen kiggede ned på jer sådan der. Fy for satan. Der er også en scene med Fie Laursen, hvor Albert kommer med det vildeste wow, hun dukkede rent faktisk op ansigt. Her ser man også kameramanden filme opad for at lave en dramatisk transition til det næste klip. Men faktisk så er det fordi, han er ved at besvime bagover på grund af det kys, han lige har overværet. Jeg kan sgu godt forstå, at Frederik han gik for Fie. Jeg gad sgu da heller ikke at skulle smage Albert, hver gang jeg skulle kysse min kæreste. Dengang musikvideoen gik i sort her, der tænkte jeg, er vi allerede færdige? Men der tog jeg fejl. Forresten, vafler de er jo trekantede. Så hvis vafler de skal symbolisere patter i sangen, så vil de skulle se sådan her ud. Ikke ret kønt, hvis I spørger mig. Den her scene, der minder mig om en scene fra gyserfilm 1. Prøver han at sige, at han er en klovn. Det her blik, det er det blik, man giver sin makker lige, at man skal ind til gruppeeksamen. Ja, vi er sgu rimelig fuck, du. Det her, det er, når man bliver irriteret af en myg. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, jeg skal lave mere af. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. En student af kørsel her i Viborg kørte forresten forbi min altan med Alberts nye sang på fuld drøn. Det var virkelig svært ikke at smide min kæreste Emma efter dem ud over min balkon.